vi fik kirkegården lagt om for sådan 4-5 år siden, og den fremstår utrolig smuk og knivskarp i dag. Især om sommeren og om foråret, når blomsterne springer ud. Og det der er i det, det er, at vi jo selvfølgelig også kan mærke, at folk de går igennem kirkegården, og selvfølgelig må de det. Dorte Fallesen Frimand nyder mange timer med at passe på familiens gravsted, og hun oplever, at flere bruger kirkegården nærmest som et bypark. Men mange glemmer dog en ting. Det er jo, at man nok ikke lige sådan holder øje med, hvad hunden altid laver. Så det vil sige, at hunden har glemt snoren, eller også så efterlader den sådan lidt pyramider hist og pis, som man glemmer at samle op. Også desværre inde på gravsteder. Og det synes jeg er hammer ærgerligt, fordi hvad er kirkegården? Er det en kirkegård, eller er det en bypark? Hvad er det, folk oplever, når de kommer her? Altså et af, hvad vi oplever som kirkegængere, og når vi kommer ind og besøger vores nære kære, men når folk bare kommer herind til daglig, og som trækker igennem og går en tur herinde, jamen er det for dem en bypark? Fordi jeg har jo oplevet, hvor folk også måske ligger og tager solbad herinde, eller læser bøger, eller sådan nogle ting, hvor jeg tænker, altså det er en kirkegård. Det er jo ikke en Østerstrand, så der vil jeg gerne sådan lige korrigere lidt og sige, jamen, det er altså en kirkegård, og vi skal nyde den alle sammen, og den stilhed, det giver at komme herinde. Se, det herovre, det er jo lige præcis det, der er problemet her, også på kirkegården, at når man kommer gående igennem med sin hund, så er der altså nogen, der har glemt at samle op efter andre hunde, så det er rigtig, rigtig ærgerligt. Så det er bare en venlig reminder og opfordring med, når man kommer med sin hund, så husk at samle op efter den. Kom, Daisy. Dorte har da også selv hund. Jeg har faktisk hund. Og hun kommer også med herind. Det gør hun. Og så selvfølgelig vil jeg samle op efter hende, og selvfølgelig vil jeg også holde øje med, hvad hun laver. Jeg går faktisk aldrig med min telefon, når jeg går med min hund. Det har jeg for travlt med at optage, hvad hun render rundt og laver. Fordi det er... Jeg tænker lidt... Jamen, et af, man kommer med sin hund, og den har lang line på og snor på. Men hold lige øje med, hvad den laver. Fordi det er lidt hammer ærgerligt for os andre at komme ind og finde et eller andet væltet, eller der er skib inde på et gravsted, for eksempel. Det er også træls for graverne og for personale. Så det er lidt ærgerligt. Så hunden skal huske ejeren i snor, at sige sådan.